Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. Er du okay, Nikolaj? Hvad siger du? Jeg prøver lige at gå tilbage og guide dig. We dead though. Oh shit, man. Øj, nej. Stop! Oh my god, det er dig. Det er rigtigt, det havde jeg allerede ikke der. Oh. Hvad? Du er grim. Ikke træd i det der. Kom med her. I hvad? Jeg æder koppespillet jo. Nå. Prøv at gå herhen og så kig derop på væggen. Nej, jeg hader det, jeg kan ikke der. Jeg kan ikke se det. Den er her, du kan også kigge. Prøv at komme herover. Du kan se den der. Den hænger på væggen. Det er jo opskriften på Barakari. Sne og jern. Nej, lysende jern. Sneer det på et æren? Hvad fuck siger I? Skal du åbne døren, som ikke kan det? Det sneer med æren. Ja, så kan man hoppe over her. Hop. Og sprint og... What? Ja, ain't gonna happen. Og det er godt hop, det der. Ikke, vi kan ikke høre ham nu, for han dernede. Jeg kan jo ikke se noget. Nå, det er rigtigt, ja. Jeg bliver bare her i mørket, så. Jeg kan hoppe for dig, jeg kan lyse for dig. Er du klar? Kan du se noget? Nej. Kan du se det nu? No. Kan du se det nu? Oh. Well. Yes. Der er toget her. Prøv at se. Wow. Der er toget her, prøv at se. Jeg kan ikke se en skid. Yo, bitch. Der er en monster herinde. Den tager du bare. Nej, det er den, der stjæler mit loot. Gå nu væk. Hvis det er sådan, du er derinde, så skal du bare vide, at jeg har holdt jer meget med dig. Så bare ud, at jeg fucking har taekwondo first blood. Det hedder det ikke. Forbillede. First blood. Vi har ikke noget, kan du skrige med dig. Hvad fuck er det? Mucho foco in the bordero. Så løber vi. Hvad fuck er den? Hvor er den grim? Og så skal vi til venstre. Bare forbi den. Sådan der. Oh my det kunne være, det lyder også. Det lyder også. Hey, der er bajer. Rasmus, kom tilbage, der er bajer. Der er bajer herhen. Der er bajer. Se. Det er sgu også. Og jeg er med, der er så sat med fatbamser. Ja, det er ikke helt fatbamser. Giv mig skoven. Det er Shadow Man. Kom. Jeg ved det ikke. Han kigger på mig. Og mine knæer. Ej, fuck. Au. Jeg har en kæmpe. Har en kanin. Der ligger noget loot lige der ved døren. Der ligger loot lige der. Ja. Ja, hvad var det? Så du det der med lyset? Jeg ser mig, så skal holde frem. Rasmus er død. Jeg blev skudt jo.
Jeg kan tale til ham på en anden dimension. Fra mit POV, der er jeg glad for, at jeg også var der med. Jesus Christ. Hey. Nej, bajer. Satans også, hva'? Nej, et billede. Jeg skal lige op med det her billede. Må jeg se det? Må jeg se det? Det er en træ. Wow. Det er Picasso. Men det er faktisk... Der. Der er sgu da en Picasso-maling mere. Prøv at se, hvad den her kan. Dingo bell. Hvad er det? Wow. To G-man. Rasmus. Okay, så ligger du der. Vi prøver igen. Jeg kan godt nakke ham. Kom. Wow.